Og jeg kan godt selv huske spændingen og glæden, faktisk helt tilbage fra min egen første skoledag, men også de der to gange, jeg har gået ind med en lille dreng i hånden til første skoledag. Det er en fed dag. Børn starter jo i skole, fordi de glæder sig. Glæder sig til at møde deres nye klassekammerater og spændte på livet som skolebørn. Men vi voksne, vi ved også godt, at der er mere på spil. Fordi en god skole, den sætter vores børn fri. Den giver dem modet og evnerne og selvtilliden til at skabe præcis det liv, der giver mening for dem. Hver især. Og sådan er vores skole for nogen, men sådan er vores skole ikke for en hel del børn. I Danmark, der forlader hver sjette barn skolen, uden at kunne læse, skrive og regne, uden at trives. Hver sjette. Og sådan har det været i det, vi jo hylder som vores velfærdssamfund siden 1960'erne. Uden at vi har været i stand til at ændre på, at børn bliver til unge, der ikke kan det helt basale læse, skrive og regne. Og en af dem, det er Anne, som sidder her i dag. Tak fordi du vil komme, Anne. Anne er 25, så nu hun videre, men gennem sin skoletid, der kæmpede hun med at lære at læse og skrive og regne. Hun gik ud efter 10. klasse, uden at have folkeskolens afgangseksamen. Men alligevel, så mistede Anne ikke modet, sådan som en del andre jo gør. Hun blev optaget på den pædagogiske assistentuddannelse, men til jobsamtalerne bagefter, der blev hun alligevel spurgt, hvorfor gjorde du ikke skolen færdig? Og det blev til sidst for meget. Anne blev ramt af en depression, kom hun på Brande Højskole og fik meningen i livet igen. Så tog Anne folkeskolens afgangsprøve. Hun fik endda 10 i dansk og 7 i matematik. Og det lykkedes hende jo altså at bryde det livsmønster, som desværre for alt for mange ender med at være noget, man sidder håbløst fast i. Det bliver til en meningsløs skoletid, og statistisk set, så bliver det til et ufrit liv, som for nogen jo altså ender i arbejdsløshed, kriminalitet. I juni, der sagde jeg fra Folketingets talerstol, at politik på nogen stræk er gået i stykker. Fordi politik ikke i tilstrækkelig grad længere skaber de forandringer, som gør menneskers liv radikalt bedre. Politik laves for ofte hen over hovedet på dem, der skal leve i det, frem for sammen med dem. Og politik, synes vi, savner de visioner og den indsats, der virkelig skal få has på de store problemer. Så vi mener, at vi skal indstille os på, at vi i de kommende år skal forsøge at genopfinde politik sammen. Vi skal ture at tænke nyt. For det første, så skal politik igen være et sted, hvor vi tør drømme stort. Kennedy turde låne en mand på månen, uden at han vidste hvordan. Det har vi måske også gjort med 70% målet, men han tændte et håb, som fik det til at ske. Og tænk, hvis politik lidt oftere var sådan. For det andet, så skal politik løse problemer og gøre menneskers liv bedre. Det er derfor, vi er her. Men i årtier har vi kæmpet med de samme problemer. Skolen og klimaet er oplagte eksempler. Og vi er også nødt til så at erkende vores fejl, tage ansvar for at gøre det anderledes. Tænk, hvis politik oftere var sådan. Og for det tredje, så skal politik laves sammen med de mennesker, det handler om. Vedkommende, nærværende, inddragende. Tænk, hvis politik oftere var sådan. Så hvordan vil vi så tænke nyt for at løse det problem, at hver sjette barn stadig forlader skolen, uden at kunne læse, skrive og regne, uden at trives? Det gav vi os selv som opgave at bruge alle kræfter på det sidste halve år, sammen med dem, der ved noget om det, sammen med dem, der arbejder med det hver dag. Vi er rigtig stolte af at kunne vise jer resultatet. For i dag, der siger vi til alle nuværende og kommende forældre, tænk, hvis vores skole kunne give alle børn en tryg start på et frit liv. Og til alle børn siger vi, tænk, hvis vi kunne skabe en skole, hvor alle trives, og hvor alle
lære det basale, at læse, skrive og regne, at klare sig. Og til alle, der arbejder i skolen, siger vi, tænk, hvis vi kunne give jer frihed til at gøre jeres arbejde. Så i dag, der siger vi til voksne og børn, alle børn skal have ret til en god start på livet. Vores skole skal sætte alle børn fri til at leve liv, der giver mening for dem. For frihed, det er en meget fundamental værdi for os. Frihed til at være den, du er. Frihed til at tænke og tale frit. Frihed til at drømme stort. Og være i stand til at gøre drøm til virkelighed. Uden frihed, ingen mening for den enkelte, som for fællesskabet. For vi er ikke frie som samfund, hvis friheden ikke er for alle. Og så kan det godt være, at I vil spørge, bliver det her så et ultimativt krav til Mette Frederiksen? Nu skal der forhandles en ny reform. Men svaret på begge dit spørgsmål er jo nej, hvis vi skal tage vores egen medicin. For vi tror på, at der skal noget andet til for at løse problemet. Vi erkender fortidens fejl. Fremtidens skole skal ikke tvinges igennem fra Christiansborg. Den skal bygges sammen med dem, der helt bogstaveligt til daglig holder vores børn i hænderne. Og selvfølgelig spiller politik en rolle. Jeg vil ikke trække politik ud af det her. Politik skal sætte retning og som en platform for at andre, dem der har deres gang i skolen til daglig, kan skabe den forandring, som vi alle sammen jo drømmer om, og som jeg tror, der virkelig er bred opbakning til. En skole, hvor alle trives og lærer det grundlæggende, så vi er rustet til det, livet bringer. Fordi alle børn har ret til en god start på livet. Det vil vi uddybe nu, Martine, som har været ansvarlig for politikudviklingen.